Hvorfor har du valgt at deltage her i Copenhagen Live på Rådhuspladsen i dag? Jeg tror, jeg er rigtig interesseret i klimadebatten, og så synes jeg, det er en god mulighed for at følge det her i København, hvor der er så mange topledere sammen i hele verden. Og så er det også et stort ansvar for os unge at følge den her debat, fordi det er også der alligevel kommer til at skulle stå med ansvaret, når vi bliver voksne. Så det råd, jeg vil give jer, det er, hang op i jeres indre biodiversitet, også rent spirituelt og åndeligt. Find ud af naturens budskab, alt det naturen kan gøre for jer, både den, der er inde i jer, og den, der er uden for jeres dør. Så både dyrk det åndelige og det fysiske og hinanden, og så søg nogle gode læremestre. Ja, jeg kommer gerne.